velkommen til en ny vlog. Det er mega længe siden, at jeg har filmet noget til min YouTube-kanal, men nu tænkte jeg, nu skulle jeg lige have med. Jeg er i Aarhus i dag, og jeg har lidt forskellige ting, jeg skal her i dag. Og så skal jeg se min søster senere på dagen, men jeg håber, det er okay, at det er på dansk i dag. Jeg skal nok have undertekster, så husk at sætte undertekster på, hvis du ikke får så dansk. Der er bare mega hyggeligt pyntet op her i Aarhus allerede, ligesom det plejer. Øj, der er også allerede julepynt herinde i Tia. Jeg skal lige en tur ind forbi Sephora først, fordi jeg har nogle ting, jeg mangler. Så har jeg været i Sephora, og jeg har købt alt for mange ting. Brugt alt for mange penge. Så vil jeg lige en tur i dag. Nu er jeg på vej hen til, jeg tror, en café, der hedder Propé. Og de har bare de lækreste romkugler. Hvis du ikke ved, hvad en romkugle er, så er det sådan en slags blanding af en mulig kage. Og de har chokolade på, og det er simpelthen de bedste romkugler, jeg nogensinde har smagt. I hvert fald så vil jeg prøve at se, om de ikke har dem i dag. Og det er de her mega lækre Nørre Åby romkugler, som så sælger der. Så vil jeg prøve at finde det. Jeg har fundet dem. Det er de herinde. Nå, ikke med masken. Vi skal selvfølgelig også en tur i søster Merete. Nu har de pyntet Salling og resten af Aarhus. Aarhus er bygget i Lego. Den er også lidt sjov, synes jeg. En af mine yndlingsbutikker i Aarhus er Monday Sunday. De har bare virkelig mange fine ting, og mega billigt faktisk. Jeg går en tur til Salling Rooftop. Nå, er tid i dag. Jeg har jo det hele for mig selv herude. Det er altid, det er så sjovt at være herude. Det er lidt freaky med glasset, man kan gå her. Mega flot. Jeg synes faktisk, mundbindet varmer meget dejligt. Eller trække noget frisk luft. Altså det er måske ikke fordi, at udsigten er sådan helt fantastisk i dag. Det er ikke den, det bedste vejr, men det er da meget fint alligevel. Her i Borgade, der er der mega mange fine butikker. Der ligger blandt andet den her Prag, hvor de har genbrugstøj. Og jeg så lige, de havde kimonoer i vinduet. De er bare mega fine. Jeg kan især godt lide de to lyserøde der. Der er mega meget flot herinde, men også lidt pricey. Og så ligger der Dips Studio. De har så meget flot herinde. Altså, virkelig elsker den. Og ja, man vinder jo lidt mit hjerte, når man har planter. Men altså, prøv at se. De har også nogle japansk inspirerede billeder. Det er så fedt. Og se, der er lyserøde juletræ, de har fået nu. Mega mange sjove forskellige slags julepynt. Men lad os prøve at se. Når man endelig kommer ud og så får masken af, det var dejligt. Der er så mange små fine gader her i Aarhus. Nå. No. Velbekomme, god dag. Tak. Nu er det kaffetid. Jeg var lige en tur inde i Maria Black, som er en ny piercingbutik. Og der er mega mange fede piercinger. Lidt pricey, men virkelig fedt. Nu er jeg på vej hen for at få lavet ansigtsbehandling, fordi jeg har fået en behandling, sådan en smartbox i gave af Frederik for et års tid siden, og også lidt nu skal jeg da nå at bruge den. Så jeg skal have en dejlig ansigtsbehandling, sådan en anti-stress økologisk en. Så det bliver mega lækkert. Jeg tror, jeg fandt det rigtige sted, men lige nu der er sådan en gammel elevator.
We got all of them. Så har jeg fået meget dejlig ansigtsanalyse og massage. Meget dejligt. Så har jeg lige stået bussen, og jeg har stået af herinde i universitetet, og det var mega hyggeligt at gå igennem universitetsparken, mit gamle universitet. Nu skal jeg så hen til Malene. Hun bor ikke så langt væk herfra. Der er bare så mange fine efterårsfarver i parken. Nej, det kan jeg gerne syge. Bedst i Danmark. Men smager mega meget som Ichiran ramen. Det er nemlig begyndt at regne lidt, så vi vil helst ikke være helt våde, når vi kommer hjem til Malene igen. Du blinker den også. Ej, hvor sjov. Ligesom en bus. Så er jeg hjemme igen i Kolding, og jeg tænkte lige, at jeg ville vise den her nye t-shirt, som jeg har købt ved Gaijin Ramen. De sælger dem som t-shirts, og jeg har købt den i hvid. Den har sådan en fedt logo her. Men jeg elsker en god oversized t-shirt. Jeg synes bare, det er mega fedt med det her logo. Og så her om bagpå, der står der Gaijin. Vi ses. Hej hej.